aften. I denne udgave vil vi kigge nærmere på Jordanfloden. Ferskvand er et essentielt element i vores liv, og vi vil forgå uden. Men det er de færreste her i dagens Danmark, der kender til ferskvandets sande værdi og kender til konsekvensen af at leve et sted i verden, hvor ressourcen er en mangelvare. For det er ikke for ingenting, at vand både er blevet kaldt for en af det 21. århundredes største udfordringer, samt blevet spået til at være fremtidens største kilde til krig. Jordanfloden ligger i det konfliktfyldte og tørre Mellemøsten. Floden udgør størstedelen af både israelitterne, jordanernes og palæstinensernes vandforsyning. Hele 50% af israelitternes drikkevand stammer fra floden. Kampen om vandet har altid eksisteret, men som følge af en mulig global opvarmning samt en befolkningsvækst forventes vandet at blive knappere i de følgende årtier. Det forventes, at i år 2025 vil der være 9 ud af 10 indbyggere i regionen, som vil lide af vandmangel. Dette gør Jordanfloden til en international konflikt både på det sociale, økonomiske og økologiske plan. Det sociale plan kan ses for de krige, der bliver udkæmpet, og den vandmangel, der hersker blandt palæstinenserne, som der gør, at de fleste, der er bosat i landdistrikterne, lever under UNICEFs vandbrugsgrænse på 25 liter. Det økonomiske plan skal ses ud fra den økonomiske vinding, Israel har af udnyttelsen af vand til brug af blandt andet landbruget, og hvordan en økonomisk overlegenhed i forhold til Palæstina sikrer dem største del af vandet. Dertil skal det økologiske plan ses ud fra, hvordan forvaring af vandet sker. Her tænkes det på spildevand, forurening af vandet og ændring af Jordanflodens naturlige vandløbssystem. Med mig har jeg Katrine Weber live fra Jordanfloden, som er geografi- og klimaekspert. Hej Karoline Heiberg. Jeg sender her live fra Jordanfloden. Jordanfloden ligger omkring 3.500 km fra ækvator. I den varmeste måned når gennemsnitstemperaturen ikke under 20 grader Celsius, og i den koldeste under 5 grader Celsius. Det betyder, at Jordanfloden ligger i det subtropiske bælte. Området omkring Jordanfloden er om sommeren præget af tørre og varme vinde, og om vinteren er fugtige. Der er primært ørkenterræn, og vegetationen består primært af maki. Der er planter, der kan tåle tørke og udtørring. Jordanfloden udspringer i det sydlige Libanon, på vestsiden af Ammonbjerget, og spænder sig i en længde af 230-260 km. I bjergene falder nedbøren, og det nedbør, som ikke opmagasineres i jorden eller fordamper, bliver til overjordisk afstrømning i form af vandløbssystemer. I den øvre del af flodsystemet, fra Hullasø til Genesaretsø, er hældningen høj, og der sker et fald på 10,84 meter per kilometer, hvilket medfører, at strømstyrken er høj. Dette bevirker, at vandet eroderer underlaget og fører næringsrigt materiale med sig. Fra Genesaretsø og til flodens udmunding i det Døde Hav er der kun et fald på 2 meter per kilometer, hvilket gør, at flodens hastighed sænkes, og det næringsrige materiale aflejres. Men nu tilbage til studiet. Som nævnt tidligere er Jordanfloden en international interessekonflikt mellem de to parter, israelitterne og palæstinenserne. Konflikten om kontrollen over vandet bunder ud i områdets nyere og ældre historie. Ifølge jødisk historieopfattelse har Palæstina engang tilhørt deres folkefærd, hvor det er blevet dem skænket af selveste Gud. Derfor har de en religiøs forventning om, at der en dag vil komme en konge af Davids slægt, som vil give dem deres land tilbage. Som følge af 2. verdenskrigs jødeforfølgelse besluttede Storbritannien, der efter 1. verdenskrig var blevet overdraget området efter det muslimske Osmannerrigets nederlag, at oprette et jødisk hjemland i området. Men området var allerede blevet bosat af omkring 0,5 millioner arabere, dem som vi i dag omtaler som palæstinenser. Der skete heraf en stor indstrømning af jøder i Palæstina, og hurtigt blev der skabt en kamp om retten til suverænitet mellem de to parter. I 1947 foreslog FN, at man delte Palæstina i 2 dele, en jødisk og en arabisk del. Altså, i 1948 oprettede den jødiske stat Israel, der sad på 56% af Palæstina. Palæstinenserne var utilfredse med fordelingen, og dagen efter oprettelsen af staten Israel udbrød der en krig, hvor de arabiske lande Egypten, Transjordan, Syrien, Libanon og Irak støttede op om palæstinensernes ret til suverænitet. I de følgende årtier herskede der en krig, hvor Israel må ses som vinder, i det de erobrede største del af Palæstina, og hvis del de stadig sidder på her i dag. Under krigen formåede Israel at udvikle en stærk økonomisk stat, hvor Palæstina fik smadret sin. Dette kan især ses i dag på vandfordelingen mellem Palæstina og Israel,
hvor Israel bruger sin økonomisk overlegenhed til at sikre sig mest muligt vand. For eksempel har Israel her i dag sat sig på Golanshøjderne i det sydlige Syrien med netop det argument, at de har en militær strategisk betydning. Men det er netop her, at Jordanfloden udspringer, og derved påtænkes det, at interessen i Golanshøjderne har mere at gøre med vandkontrol end krigsføring. Her i studiet har jeg inviteret geografi- og samfundsekspert Filippa Thornqvist, som har indvilliget i, at jeg vil stille hende nogle spørgsmål. Hej Filippa. Hvilken retning tror du, udviklingen vil tage rent samfundsmæssigt som en konsekvens af den globale opvarmnings indflydelse på Jordanfloden? Ja, men der er jo flere faktorer, der afgør hvilken retning konflikten vil dreje. Hvis jordens temperatur bliver ved med at stige, så forventes det, at der i år 2025 vil være 9 ud af 10 indbyggere, der vil lide af vandmangel. Og uden en fælles vandløsning mellem de to parter, altså israelitterne og palæstinenserne, så vil især palæstinenserne blive hårdt ramt i fremtiden. Og det vil altså kunne forventes, at konflikten vil optrappes yderligere. Og Israel er jo også, som du netop selv har været inde på, meget bedre økonomisk stillet end palæstinenserne. Og de forsker netop allerede nu i alternative vandløsninger, såsom rensning af saltvand. Så du mener altså, at israelitterne vil være klart bedre stillet i fremtiden end palæstinenserne? Ja, altså intet er jo sikkert, men som det ser ud nu, så ja. Og hvis konflikten optrappes yderligere, så vil der jo også komme yderligere økonomiske udfordringer for Israel, blandt andet til krigsføring. Men hvis Israel har økonomien og teknologien til rensning af saltvand, hvorfor overlader de så ikke mere vand til palæstinenserne? Altså, der er jo flere ting, der spiller ind. Israelitterne vil jo ikke nødvendigvis se det som en fair fordeling, at de skal bruge ekstra penge på rensning af vand, når palæstinenserne bare kan bruge Jordanfloden. Desuden så ligger der også en religiøs betydning af floden for begge parter, der netop også er med til at komplicere den her konflikt. Og tak til Filippa Thornqvist. Næste gang vil vi kigge nærmere på Syrien-konflikten.